Herre London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Den 5. maj var en fantastisk dag for danskerne. Endelig var 5 forfærdelige år slut, og det var på tide at starte et nyt og bedre Danmark. Efter den tyske overgivelse blev der i maj 1945 dannet en befrielsesregering. Befrielsesregeringen bestod af ledere fra modstandsbevægelsens frihedsråd og dels af politikere fra de 4 største partier i Danmark, som havde samarbejdet med tyskerne under besættelsen. Mange danskere havde store forventninger til befrielsen og håbede på et nyt og bedre samfund. Nogle mente, at modstandsbevægelsen skulle skabe et bedre Danmark. Men i sidste ende støttede de fleste folk de 4 gamle partier, som kom til at styre Danmark efter krigen. Folk var nok så trætte oven på besættelsen, at de bare ønskede at vende tilbage til det styre, som de havde før krigen. Efter den danske regering var holdt op med at fungere den 29. august 1943, blev kampen mellem modstandsbevægelsen og tyskerne meget mere voldelig. Besættelsen gik ind i sin mest blodige tid. Tyskerne begyndte at henrette modstandsfolk. For at finde frem til modstandsfolkene brugte tyskerne stikkere. Stikker. Det kaldte man under besættelsen de danskere, som gav oplysninger til tyskerne og modstandsbevægelsen. Det kunne være danske nazister eller normale gennemsnitsfolk, som lyttede. Stikkerne var modstandsbevægelsens farligste fjende. De var tyskernes øjne og ører. Uden dem havde tyskerne haft langt sværere ved at bekæmpe modstandsbevægelsen. Stikkerne var et stort problem for modstandsbevægelsen i besættelsens sidste år. Og hvad skulle man gøre ved dem? Sætte dem i fængsel kunne man ikke. Der var kun 2 muligheder. Enten skulle man affinde sig med, at flere og flere modstandsfolk ville blive arresteret og tortureret og måske endda henrettet af tyskerne. Eller også måtte stikkerne skaffe sig vejen, så de skulle likvideres. Likvideringerne blev aldrig undersøgt til bunds efter krigen. Først og fremmest fordi myndighederne var enige med modstandsbevægelsen om, at det var betragtet som krigshandlinger og ikke som mord. Man ønskede også at beskytte modstandsfolket, der havde udført likvideringerne, og hele modstandsbevægelsen mod kritik. I maj 1945 var ca. 43.000 mennesker tilknyttet modstandsbevægelsens styrker. Mange af dem havde våben. Våben var politikerne bange for, at modstandsbevægelsen ville bruge til at overtage hele magten i Danmark. Det havde modstandsbevægelsen dog ikke planer om, og de følte sig fornærmet af regeringen for mistillid. Mange folk mente, at det var en forkert måde at behandle dem, som ville beskytte deres fædreland på. Ikke nok med, at regeringen vandt over dem med demokrati, men prøvede også at få befolkningen til at tro, at det at gå imod tyskerne var en forkert ting i første omgang. Men i dag er modstandsfolk bedst kendt for at være de modige, som stod op for det, de mente var rigtigt.